Du tænker måske ikke over det, men oplevelser fra din allertidligste barndom ligger lagret i din hukommelse. Det har aarhusianske forskere netop påvist. Vi synes selv, de her resultater er banebrydende. På Psykologisk Institut på Aarhus Universitet har forskerne gjort en stor opdagelse. Det vi har fundet ud af med det her nye studie, det er, at helt små børn, faktisk børn, der kun er 12 måneder gamle, de stadigvæk har en form for hukommelse af noget, de har oplevet. Og det er noget, der er nyt og banebrydende i det her. Det er simpelthen, at selvom det kun er noget, de har oplevet en gang i så ung en alder, så påvirker det stadigvæk barnets hukommelsessystem, så at sige, når vi så undersøger dem igen som 3-4 år gamle. Indtil nu har man ikke kunne påvise, at børn kan huske noget fra før 3-årsalderen. Men det har forskerne nu dokumenteret ved at kigge på børns øjenbevægelser. Vi har brugt den her eye tracker, som er et instrument, der kan registrere øjenbevægelser og blikretning meget præcist. Og når børnene de sidder her og bliver præsenteret for noget video på skærmen, jamen, så kan vi altså millisekund for millisekund registrere, hvor børnene kigger hen. Vi viste dem nogle videooptagelser af en person, som de blev testet af, undersøgt af oprindeligt. Og samtidig så de så et videoklip af en person, som sad og sagde nøjagtigt det samme og gjorde nøjagtigt det samme, men som ikke var en person, de havde mødt før. Simpelthen til at se, hvilken person kiggede de på, de her børn, når de så videofilmene. Og der kunne vi se helt tydeligt, at de kiggede meget mere på den person, de ikke havde mødt før. Og det ved man fra mange tidligere psykologiske studier af børn, at det er et udtryk for en form for hukommelse. Den nye viden kan blandt andet gøre forskerne klogere på personer med hukommelsestab. Men den er også nyttig i mere konkrete situationer. Sager, hvor børn eventuelt skal bruges i forbindelse med vidneudsagn, hvis der er blevet gået overgreb. Der bliver det lige pludselig rigtig, rigtig vigtigt at have en solid viden om, hvad er det, vi kan stole på. Hvor godt kan vi stole på et barn? 50 børn har deltaget i forsøget, og resultaterne er så kontroversielle, at de er blevet efterprøvet i næsten 3 år.